Skalborgs Posthus skal vinde årets vækstpris, fordi vi ved solidt og fremsynende arbejde har fordoblet vores antal af medlemmer inden for de sidste 3-4 år. Vores vækst de sidste 3 år er gået fra noget, der ligner 350 medlemmer, til lige på den anden side af 600 medlemmer. Og det positive især, det er også, at den vækst ligger i stort set alle afdelinger. Og det er simpelthen de engagerede trænere og ledere, der er ude i afdelingen, som har sørget for de ting, der sker, og som virkelig rykker. Så har vi en base som klub, og det er det fællesskab, der går på tværs af alle afdelingerne. Og hvor vi har en fantastisk hjælp i det, vi kalder et halsjak og vores torsdagsklub. Og mange af de folk, som er i de to grupper, det er dem, som går og spiller golf. Og så hjælper de så med at renovere ting omkring os og hjælpe os alt det, de kan. Skalborgs Posthus skal vinde årets vækstpris fra DGI af flere årsager. Et, det er, at vi er en klub, som har mange sportsgrene, som dyrker fællesskabet, som har plads til alle. Om man er pensionist, eller man lige er blevet 5 år og har lyst til at prøve at spille fodbold eller håndbold, så rummer vi alle. Vi har vores Special Olympics, som er personer uden handicap, men som har en psykisk lidelse. Og de er en integreret del af vores forening her. De er også en naturlig del af vores klubliv herinde i vores cafeteria. Og fylder faktisk rigtig mange her, men de fylder på den gode måde, på deres sjove, skæve ting. De mennesker har aldrig dyrket sport med almindelige mennesker, hvis man må sige det sådan. Men det gør de her, fordi vi har også nogle gange et firehold, som mangler en spiller. Og der er så nogen fra de her Special Olympics, som er med på det her hold. Og det giver jo dem en enorm værdi at spille sammen med almindelige mennesker. Og være med i omklædningsrummet, og være med efter kampen, og køre ud til en udekamp. Så det giver dem enorm høj livskvalitet. Og det synes jeg er fedt, at vi kan bidrage med det. Vi investerer både tid og ressourcer og penge i det her. For det er jo ikke nogen guldgruppe at drive det her. Men det er vigtigt for fællesskabet.